Ein Baby. Wie fahren wir das Disco? So ein bisschen über deine Stimmung, ja? Ja, ist mein. Hej Reiner, går det godt? Det går rigtig godt. Det er godt. Ja, der er lille udvalg. Man kan se, hvad det er, der sker herinde. Folk hygger sig lidt. Hej. Har I lagt mærke til, at der er dobbelt så mange af jer, når I kigger ind i spejlet? Det er fedt, ikke? Ja. Ja. Efter det hele. Så, men bare herinde, hvis I er herinde, så er det jo ikke noget. Jeg kan ikke sige det helt præcist. Men det er noget med vinderne, ikke? Også. Spiller I bob? Ja, vi spiller mega. Er det godt? Nej, jeg optager ikke, og det kommer heller ikke på nettet. Det gør det. Men kan I lide caféen? Hvis der nu er nogen derhjemme, som ikke er her, hvad vil I så sige til dem? Kan du lige sige det til kamera? Please come. Tak. Der kan I selv høre det. Please come. Jeg tror, det er generelt det, folk prøver at sige her i caféen. Please come. Ej, det var hyggeligt. Fedt. Det var lige en stemning lige før aftensmaden. På lidt tørn. Hej så. Hej. Hvad hedder du? Claus. Claus. Ja. Hvor gammel er du? 26. Er du gift? Ja. Og hvordan kan det så være, at du alligevel er her i caféen? Fordi at jeg sidder i LMU's landsbestyrelse, og jeg synes, at det ser rigtig hyggeligt ud, og det er dejligt at være her. Det er godt at høre. Ja. Og vi er faktisk i caféen, kan vi godt lide at have gifte folk også. Ja. For eksempel vores datinghjørn herovre. Der kan vi også godt lide at have gifte folk. Så kan jeg lige genfinde missen. Dating, I er meget velkommen. Tak. Og vi kan lige introducere dig også. Hej. Hej. Hvad hedder du? Hej, Jacob. Godt. Er du også fra landsbestyrelsen? Nej. Du er ikke fra landsbestyrelsen? Nej. Men du er alligevel kommet ind. Kan du lide det? Ja, det er meget hyggeligt. Det er godt at høre. Men det var et lille glimt herfra. Vi har ikke Christian med os som blogger. Hvad det hedder din blog? Ja, jeg har været blogger i halvandet år. Blotter. Jeg har været blogger i på hvilket sted? Rundt omkring. Så blogger jeg. Så blogger jeg mig selv. Men kan du mere lige give os noget, man kan finde på internet? Man kan finde min blog på choppyloving.dk. Jeg har lagt penge på den. Den kan godt høre det. Okay. Den hørte det. I skuret under urtebøtten. på http://www.blog/spiritus. Nice. Eller man kan bare gå ind på lmu.dk, så skal man finde under blog. lmu.dk, jo. Og see you all in the Farmers Disco.